Hvad så, venner? Er det farligt? Ej, kunne du ikke lige tage at støtte dem lidt eller et eller andet? No. Det er simpelthen første gang, de er ude. Det er allerførste gang. Ja, jeg må lige nogle enkelte kræ, ja. Jeg har været inde lidt en par gange mål lidt over. Og hun kan bare ikke klare det der. Det bliver for meget. Ja. Prøv lige at se personlighederne. Det er simpelthen så godt at se. Der var lige det, den rigtige her på en. Der er lige nogen, der skal... Det er fordi, at der var en, der prøvede at dive en. Nå, okay. Det. Okay. Du bliver træt af det. Ja. Kun når de gider, så får de lov. Ja. Kan se, den sidste gang nu. Er ikke det, fordi jeg... Altså? Skal jeg skulle lige er det se... Er det ikke, han er mest forsigtig også? Det er så Bounty. Nogle gange ham her, og ham her også lidt forsigtige. Ja. Men ikke sådan bange forsigtige. Nej. Ej, det er der ikke nogen af dem, der virker til at være. Nej, det virker som om, jeg er godt til at være. Det er simpelthen bare rigtig lækker. Og jeg prøver også på, lige snart jeg kan se, at der er en, der holder sig tilbage og sådan noget, så får den med frem. Ja. Sådan, at, jeg kunne simpelthen så godt tænke mig, hvis de blev modige, ligesom Luna hun er. Ja. Jeg er også hun er for den sags skyld. Hun er rigtig god. Ja. Hitte, du kan lige komme ind. Kom her. Kom her. Nej, nej. Hitte, ikke? Kom til her. Jamen, kom her. Nå, jeg snupper dig. Sådan. Hvad vejer de nu egentlig? Lige omkring en kilo. Okay. Lige på den anden side af kilo. Ja. Og hvad vejer de, når vi får dem, tror du? Mellem 2 og 2,2. Ja, det er dæmmeligt ikke meget. Nej. Og hvad er, når de er voksne? Hvad så? Altså, nej, Luna vejer 7,5 kilo. Ja. Jeg tror, at Ida lige nu vejer mindre. Ja, det gør hun nok. Snogle tynd. Ja. Og Molly, hun vejer 8,5 kilo. Ja. Lige til den runde side. Ja. Hun ser, at vi har lidt svært ved sådan at styre hendes vægt. Okay. Det er meget nemmere ved de andre, når de... Når det skal jeg. Kom ellers, hvis det er. Skal jeg ikke snuppe det her stykke papir? Eller er du blevet skræmt lidt? Nej, det var godt lige derovre. Der var lige en der. Er du glad, hva'? Er du glad? Ja, du er. Du er glad. De er simpelthen cute. Jeg kan ikke finde ud af, at det er det der halsbånd, så prøver sådan at klø på det, fordi det må være noget, der sidder der jo. Ja. Ja, prøv at mærke den ene her, hvor jeg får en tand. Ej, hvor er de sjove. Nej.